Mit navn er Michael Lemberg, og jeg arbejder som Facebook-analytiker i Komfo. Det vil sige, at min arbejdsopgave er at forsøge at holde styr på udviklingen på platformen Facebook i forhold til social adfærd, tekniske og kommercielle muligheder, og omsætte det til noget kvalificeret rådgivning for vores kunder og nogle fornuftige applikationer på vores platform. Rigtig mange danske virksomheder har allerede fundet vej til Facebook. Og det er klart, fordi der er en masse fordele, og der er også faktisk ret mange ulemper ved ikke at være der. Du kan f.eks. bruge Facebook til kundeservice. Det at kunne vise frem over for resten af verden, at du yder en god kundeservice, det kan være guld værd. Hvis en af jeres kunder ringer ind til jeres telefonsupport og får en god service, så er der kun 2 mennesker i hele verden, der ved noget om det. Nemlig den person, der ringede, og den person, der tog telefonen. Men hvis dialogen foregår ude på jeres væg, så ved I, at I får vist det her frem for resten af verden, og alle jeres andre kunder og potentielle kunder kan se, hvilken service I yder. Det er mange penge værd. Hvis jeg ringer ind til en telesupport, så forventer jeg et eller andet sted, at den person, der tager telefonen, måske er en studentermedhjælper, uden nogen særlige kompetencer eller viden om min specifikke